så ikke maske. Det behøver du ikke. Du behøver ikke maske. Det er sgu nogle rigtige spil på dem der. Forstår du, hvad jeg siger? Nej. Du behøver ikke maske. Anna! Lige hvad? Hallo? Jasmin, eller spil? Nu skal I ikke bare stå og grine inde bagved, David. Hun er ved at tisse i bukserne og grine hende der. Nu skal vi optræde. Hallo, hvor er du? Jasmin, her, vi står her. Publikum er derude. Og så tager vi svølpesang, og svølper, de står ikke bare stille og holder sig op på kinderne. De danser rundt. Det kan I godt gøre. Der er ingen, der ved, hvem I er jo. Folk tror, I svølper. Skal vi prøve med musik og det hele? Okay. Ikke noget med at grine. Kom så, nu danser vi. Kom så. Se, hvem er det, der er for små? Svølper, sig mig, hvad er det? Det er godt, jeg siger. Har en svølpeloddsvend. Og de svølper dagen lang. Så svølper vi alle sammen af, som så. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Sig mig til. Kan I gøre, hvad I vil? Sproget tilheder meget ansvar. Bor der mange i jeres land? Kan de alle denne sang? Vi skylder igen alle sammen nu. La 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 la. Vi danser på sammen. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bare på tiden det samme pris. Kom så. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Til sidst, svølper det kan være svært for mig. Godt, jeg vil sløfte fra i dag. Undskylde vil jeg mere besked. Sig mig, hvad I ønsker jer. Sidste gang alle sammen. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Det vi så. Stå op, vi får til svømmerne! Jasmin! Og Nadja! Det er du skal bare se, hallo! Nu er I jo store stjerner i Helsingør. Bor I Helsingør? Begge to? Ved du hvad? Lige når jeg siger 3, så klapper folk af jer dernede, og så gør vi sådan her. 1, 2, 3, så gør vi sådan her. Klapper fru X, er I klar? Det tæller til 3, og så klapper folk. Mine damer og herrer, Jasmin og Nadja, ja! Wow! Godt klaret! Tak for hjælpen! Og det skulle bare med at dyrke et nyt publikum der. Vi må ikke glemme en sang, der handler om en sød pige. Kort efter jeg havde afsluttet min karriere i første omgang med The Clifters. Kan I huske The Clifters? The Clifters, vi spiller stadigvæk, gør hver eneste uge lige i øjeblikket. Og ved I hvad, i gamle dage, når vi var rundt omkring, så vidste vi aldrig rigtigt, hvor vi skulle spille. Det var før de der sportshaller blev bygget.